altså FDF's formål, det hedder jo at møde børn og unge med evangeliet om Jesus Kristus. Og for mig, der betyder det, at vi som FDF-ledere, vi stiller os op, og så siger vi, her står vi, og så møder vi børn og unge med den grundlæggende fortælling. Det med møde, det er meget centralt. Her handler det om, at vi i FDF har noget, vi gerne vil møde børn og unge med. Det handler altså ikke om, at der er nogle ting, man skal trække ned over hovedet på folk, men man skal møde dem. Her er noget, vi gerne vil sige. Det er vigtigt for os. Vi er ikke sådan, så særlig kristne hjemme, så derfor så er det godt at få det der kendskab til ting, og så kan de selv tage stilling til, hvad de har lyst til, om de vil dyrke det mere, eller om det... Altså, de får sådan et ret naturligt forhold til kristendom, synes jeg. Det er ham, der hjælper folk. Skab jorden. Selvom jeg egentlig godt ved, at det er Kometa, der gjorde det. Det kunne godt være, at Gud hjalp til med det. FDF er et folkekirkeligt børne- og ungdomsarbejde. Det, der er vigtigt, det er, at vi forstår os som en del af folkekirken, med alt, hvad det indebærer af fælles forståelse, men altså også ansvar for at udvikle fremtidens folkekirke. Den måde, vi er sammen med børn på, er også med til at i virkeligheden fortælle den fortælling, vi gerne vil fortælle i FDF. Så det er noget med at prøve at tænke på, at her skal være plads til alle børn, også den tykke, også ham, der måske ikke rigtig har penge til sommerlejren. Så skal vi have med alligevel, så må vi løse det som en ekstra udfordring. Altså over i skolen, så er jeg sådan en sminkedukke, som har sådan mega meget makeup på. Her så er man bare sig selv. Jeg vil allerhelst have, at når børn har været til FDF en aften, når de kommer hjem, at det de så har med i deres FDF-rygsæk, det er, at her var godt at være, her bliver de respekteret som dem, de er. Og så håber jeg, at de får, jamen helt konkret også, fader var med i rygsækken, og de får en bane at stille alle de store spørgsmål, som de tumler, at de får en bane at stille dem på. Leg og fantasi er en fantastisk måde at være sammen på i FDF. Når vi synger og spiller og laver teater og sådan noget, så handler det også om, det er en måde at være sammen på. For her får man mulighed for at blive set som den, man er, og få lov til at udvikle det, man er god til. Ham, der måske ikke rigtig kan andet end bare at have en rigtig god fantasi, han får en chance. Ham, der er rigtig hurtig og kan løbe stærkt, han får en bestemt rolle i lejen. Og hende, der er rigtig god til at klæde sig ud for osv. Leg, det er ikke bare for skæg, det er sammen også alvor, for det er en måde at være i tilværelsen på, og det er en måde at lære noget om os selv og hinanden. Og så sidst, men ikke mindst, så er det en måde at skabe det fælles rum på. Og det er jo det, der er det afgørende, at vi som mennesker og som FDF'ere husker på, at vi ikke er Palle alene i verden, men vi er her netop for andre menneskers skyld også.